Mit navn er Pocahontas. Når jeg prøver at købe snifnuk på kredit, så bliver jeg bare smidt ud, så er jeg sådan lidt. Hvorfor kan bæren ikke lige give på klods? Jamen det er fordi, jeg har sådan lidt ondt. Jeg er sådan ondt. Altså, jeg kender godt skambamsen. Altså. Au! Det gør altså. Hvor tit har du fået bryg med en stok? Hvor tit har du fået bryg med en stok? For nødde er jo lige nu og kæft. Forsvar! Hvad? Er det fint? Så synes jeg ikke, det er sjovt. Please, lad være! Hvordan har du lige nu? Ja, faktisk meget godt. Okay. Men så skal vi ikke ud og drikke lidt i byen? Ej, jeg skal hjem nu. Gør det først i morgen. Okay. Go down, Moses, way down in Egypt's land, Pharaoh, so let my people go, let my people go, so hard they could not stand, let my people go down, Moses, way down. Vi tager en tur. Jeg kan ikke lide det. Hvad er der? Åh, mig dumt. Du har min lighter. lighter. Må jeg bede om min lighter? Ja da. Vi snakker om hvad? Bornholm! 2. Hvad så med 2? Kan du lide det? Jeg synes ikke, man skal måle sig ned på skalaer. Jeg synes hellere, man skal melde sig ind i IKEA-klub. Jeg har faktisk været med i en klub. Det var for folk, der er vilde med chat med mindreårige. Ej, mig. Wake up! Okay, jeg er faktisk en af delene. Jeg er faktisk pisse ædru og bare mega nederen. Ja, det er Kæft. Vi larmer aldrig. Jens, hvor var du henne? Jeg kunne... Au. Marco! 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 Ej. Du er aften, hvad? Laver du lige en video? Ja, jeg laver lige en lille opsummeringsvideo på, hvordan vi har det lige nu her. Klokken er hvad? Jeg er bare 12 eller sådan. rimelig træt. Hold op. Forvent. Jeg gik lige over for rødt. Men... Rigtig popstemning! Jeg hader fandme det her gartneri. Hvorfor spænder det gartneri? Du har sagt efter alt du har sagt. Hvilke ordentlige objekter vil du umiddelbart have? First real lesson you gotta learn in video. Find an attractive object. You know? You're an attractive Find object. an attractive Ella object. likes you, dude. You know that. And I think others I'm not do too. bisexual, I just like to buy sex, you know. No kidding What? here. Skal du finde en lille luder? Luder. Luder.